Hej YouTube. Hvad fanden? Ja, det gør det. Ja, goddag YouTube. I kamera. Goddag YouTube. Vi skal lige indsætte kameraet først. Og vi har Armin med i dag. Så det bliver rimelig sjovt, men han er ikke så god til Minecraft. Han smadrer alt muligt pis. Så det må gå for helvede. Prøv lige godt. Se. Nej, det skal lige. Se, det der er Armin. Jeg ved godt. Jeg ved godt, at han er lidt stor, men det er fordi, jeg er sådan ting. Men nej, Armin, jeg mener. Men, du ved, hvad jeg mener, ikke? Det er stor. Jeg siger det. Perker. Armin, fæt dig på satan. Du sætter sgu nogen på min controller. Fæt dig. Nej, gør jeg. Nå, jeg er min controller. Sorry. Lad nu være, Armin. Det er stream. Okay, Counter-Strike. Nej, det kan jeg ikke. Nej, Minecraft. Boy! Armin! Jeg går bare lidt skridt tilbage for at hente min soda. Og det er bare smager så godt, på grund af det den her. Kan du godt den mærke? Den her. Topform. Topform, din bitch. Sådan så er faktisk kundi. Du skal sgu ikke trykke på en skid. Hvad så? Det er Mikkel og Armin. Vi vil tage tutorial. Vi har fundet en ny landsby, som jeg gjorde i sidste episode. Monster eller hvad, Armin? Hardcore? Nej, bare hard. Ej, vi tager kraften på easy. Load. Vi skulle egentlig have taget for hardcore. Så, for satan. Armin, ikke nu. Lad være med at join nu. Det er mig, der spiller nu. Armin, han kommer ind lige om lidt. Du skal ikke trykke. Armin, du skal ikke trykke. Ikke nu. Back. Så skal jeg lige finde... hvad sagde jeg? Han er ikke så god til Minecraft. Forgav din pik. Undskyld, din pølse. Væk, pølse. Jo, vi har bygget en lille landsby. Og ja, jeg har bygget hele det her pis her. Så I kan godt bare smide lidt vand her. Sådan, så I kan få at se. Okay, jeg tager sgu kraftedeme bare min sapling med ind. Okay. Jeg tror, jeg sætter mig her, sådan, så jeg kan tage lidt højere til YouTube. Så det bliver rimelig nice. Nej, lad nu være, Armin. Nej, men ikke nu. Vi skal bare okay. Så tager jeg noget sand her. Sådan. Jeg skal jo altid have 2 stykker. Cobblestone der. Jeg har bygget alt det her pisser, der er en edderkop derovre. Spider. Så det bliver rimelig sjovt. Og ja, det er på Xboxen. Okay, jeg skulle lige holde med kameraet. Ja, bare klaveren. Jeg ved ikke, om de kan høre. Jeg tror ikke, de kan høre dig, Armin. Okay, hvor kan jeg høre? I am king of the world. Hvor satan. Hvor slatan der. Det er fucking lige meget. Så det var bare herovre. Man kan jo ikke bare sidde herovre på gulvet. Jo, det skal jeg. Og spille Minecraft. Er det kedeligt at bare spille Minecraft? Jo, du må godt være med. Jeg skal bare lige finde hjem. Fy, Armin. Det var dig. Nej, det var sgu da.
Det er bare ham, han er nu- bare nu- en pixelig ham der. Ja, hvad med dig selv, bitch? Okay, nu må du godt join. Og jeg har sat flammerne i gang igen. Så er min G. Hey, du starter i landsbyen, Armin. Armin, for satan, det er ikke derinde. Ud igen. I am king of the world. Kom. Ja, det er mig, der er den øverste. Det er mig, der er den øverste. Armin, han er den nederste, så... Altså, det er mig, der lukker døren nu. Du skal lige... Hey. Armin. Og du skal ikke smadre den. Ja, jeg skal lige ud og hugge noget sand. Nå, snæk. Jeg gør det. Nej, okay, bare gør det. Okay. Ja. Okay. Altså, jeg har en lighter, så... Okay. Så tager jeg lige min lighter. Nu skal jeg lige filme. Lad os se, om man kan tænde den nu. Nej, jeg har en lighter. Lad mig bare slå den ihjel. Hvad? Du kan bare tage den der kassen ind. Okay. Jeg siger det helt til huset. Nej! Okay. Force! Okay, det er godt. Okay. Nej, det er det kraftigt ikke. Det har jeg sgu ret i. Jeg siger, det er godt. Nej, det er ikke. Det brænder bare hul i... Armin, lad være med at smadre den ild, okay? Nej. Hvad mener du med nej? Jeg skal lige og brænde noget selv. Vi kan få glas. Du har lige øje, hvis der går ind i huset, ikke? Altså skal vi det der brænde et hus. Nej! Vi skal ikke brænde huset. Eller hvad helvede du sagde. Men jeg har kun brug for et stykke glas. Oh god. Oh god. Skal vi gøre sådan, så vores seng bliver tættere på hinanden, så der kommer skelet, mumie og sådan Nej, der kan ikke komme mumier ind. Der er ikke mumier med i det her. Skal jeg sige, hvad der er med? Der er creeper, der er zombie, der er skelet. Der er skelet, og så er der edderkopper. Lad det være, Armin. Du skal ikke smadre hele pisset. Ligesom du smadrede det der vores nabos glas. Det var ikke pænt gjort. Nej. Lad nu være, Armin. Pik. Lad nu være. Nej, lad nu være, Armin. Vi skal ikke smadre vores... Og du ved godt, det er faktisk en, der hedder Jason og Jack, der har bygget huset. Og desuden er de joinet. De joinede, Armin. Og join, det vil sige, at de er kommet ind i vores game. Så vi skal skynde os at få det bygget nu, Armin. Så kom nu! Jeg skynder mig. Jeg skal bare finde det her pisse. Hvorfor skal vi lige... Ja. Siger mig, så det er der bygger alt det her. Siger mig, Ej, der er nogle venner, der har hjulpet mig med det. Hey, Armin, lad være med at optage. Du må slå den der. Nej, det er vores kæledyr. Lad os sige, at du ikke må. Nu er det kraftigt forkert på grund af dig. Nej, Armin, lad være med at smadre fred.
brug for det der. Nej, vi har det der. Lad være med at hugge det. Brug sådan en. Og det har jeg. Nej, du kan ikke få det, Armin. Du får det ikke igen, kun hvis du hugger det med en skovle. Jeg har en skovle heroppe, men du må ikke få det. Jorden må du godt smide. Du må bare ikke grave dig ned, Armin. Lad være! Hvad sker der? Hug dig op igen. Hvad sker der? Lige pludselig kan du ikke komme op. Sæt blokkene sådan, så du kommer op. Skal jeg gøre det, Armin? Du skal jo hoppe, så gør det for helvede. Hop, og så tryk på den her. Ja. Så holder du den ikke inde. Jeg skal ud og hugge noget træ. Nej, jeg skal noget sten. Lad nu være, Armin. Du må ikke smadre græsset. Du må ikke smadre græsset, sagde jeg. Lad nu være. Armin, du skal gøre, hvad der bliver sagt. Og nu bliver det let. Skynd dig tilbage. Skynd dig tilbage. Nu skal jeg trykke back. Armin, kom tilbage til landsbyen, og lad være med at hugge det der pigtræ. Du må ikke løbe så langt væk fra landsbyen, Armin. Lige pludselig så kan du slet ikke finde vej igen. Nu går jeg ind, og så giver du mig alt det her pis her. Jo. Og roserne. Jamen, fint. Kunne bare ikke finde ud af det. Så har du noget i din inventory. Skynd dig nu ind! Det er min seng, Armin. Den, der ligger til venstre, det er min seng, eller højre. Ja, det er højre. Den, der ligger til højre, det er min seng. Det er det. Kom, Armin. Vi går ud og kigger. Tag flere med dig. Det var en af mine venner, der hedder Oliver. Han er lige kommet, vi stopper med videoen snart. Se, det er Oliver. Han er væk. Nej, for satan. Bitch. Det er Armin. Og det er mig. Og så slutter vi.